Lene, hun er et fantastisk menneske. Hun er initiativrig, smilende, og så har hun verdens bedste vuggestue. Så hun har fortjent at få den her. Jamen, tusind tak. Velkommen, Lene. Jeg synes, han er sådan en lun og god fætter. Og så har jeg alligevel startet op med at købe min svigerfars gamle landsbysmedje for mange år siden. Og har udviklet den til en noget større butik. Og den historie, synes jeg, kunne være spændende at høre. Mm-hmm. Så, jamen, tak for det. Ja. Jamen, tak for modtagelsen. Det var sgu pænt af dig. Det havde jeg ikke ventet fra dig. Sådan. Men det går alligevel. Godt. Tak skal du have. I alle de år, jeg har kæmpet hernede, er det simpelthen det bedste bud, jeg nogensinde har set på en måde at drive restaurant. Og det har været savnet, og jeg er derfor sindssygt glad for, at du er her. Og derfor vil jeg gerne have lov at overdrage dig stafetten. Og så må du have en rigtig god fornøjelse med den. Værsgo, Anders. Tusind tak. Og tillykke med den. Tak skal du have. Jeg synes, du skal have stafetten, fordi jeg synes, det er så modigt at skifte landsdel og åbne op som selvstændig. Og jeg er så glad, fordi du er så professionel og altid møder op med et smil her. Så du får stafetten, og jeg glæder mig til at høre din historie. Ja, tak. Jeg anerkender Jesper for hans engagement og hans landsholdskab i isskøjteløb. Og det synes jeg er super sejt. Så den får du. Tak skal du have. Vær så god. Velkommen til TV Møn Stafetten, og vi er i dag i Hjertebjerg. Her er vi, fordi Jesper Karlsson, du har valgt at give anerkendelse stafetten her videre til Candice Prokler Thomsen. Og hvorfor skal Candice have stafetten? Jamen, det er der sådan lidt forskellige årsager til. Candice er tilflytter, ligesom så mange af os andre er, men ikke fra Danmark, men fra USA. Så det i sig selv er jo en fin historie at få, hvordan at man så lige lander på Møn. Så jeg kender Candice, fordi vi har børn, der går i samme skole. Og Candice, hun har en masse aktiviteter, som hun prøver at få ind under hendes navn, der hedder Magical Møn. Og det er egentlig rigtig spændende, fordi hun anskuer Møn på måske en lidt anden måde, end vi andre gør. Fordi hun har en spændende baggrund, som hun sikkert kan fortælle en masse om selv. Så derfor så får Candice den fineste fedt. Mange tak skal du have. Jeg takker mange gange. Candice, vi er rykket om bag i haven her. Fuglene synger og ja, en skøn forårsdag. Som Jesper sagde, så er du tilflytter til Møn. Ja. Og den historie skal vi have. Men skal vi ikke hoppe helt tilbage? Vi kan jo godt høre, at du ikke er født her i Danmark. Nej. Så lad os høre, hvor du er født og opvokset. Jeg er født og opvokset i Michigan i USA. Det er midtvestområdet med de fem søer. Ja, og det er der, hvor jeg har haft hele mit liv, indtil jeg var 16. Da jeg var 15, blev jeg inspireret, da jeg mødte nogle udvekslingsstuderende, som var i min high school i USA. Og så blev jeg selv inspireret til at have sådan et oplevelse. Og så søgte jeg igennem vores lokale Rotary Club. Og så blev jeg optaget og fik muligheden til at komme til Danmark. Og så jeg var her. Men du skulle vælge nogle lande, og du valgte, eller hvad? Ja, vi fik en side med 39 lande. Og jeg skulle fra 1 til 39 skrive mine prioriteter. Okay. Hvor kom Danmark ind? Det var egentlig nummer 4. De andre var Australien, Østrig og Spanien. Og på grund af sprog, hvordan siger man, faktorer, så fik jeg Danmark. Men det var egentlig sjovt, fordi vi havde selv en dansk udvekslingsstudent boende hos os i et halve år. Okay. Så det var jeg sindssygt glad for. Ja, ja. Og så mit år herovre var bare den mest spændende år. Mm. Og det var i Jylland? I Jylland, ja. Med Turing. Tøring Uldum Rotary Club hedder det på den gang. Og jeg læste i første G på Tøring Gymnasium. Og lærte dansk? Ja, men jeg boede med 3 forskellige dansk familier. Og så, ja, jeg var kastet ud i det i 11 måneder. Mm-hmm. Og så jeg havde alt foregik på dansk i skole, og jeg havde dansk undervisning ved siden af i Vejle. Mm. Og så, ja, mit første værtsfamilie snakkede vi måske lidt en del engelsk. Jeg havde 2 søskende, som var også unge teenagers. Vi snakkede meget engelsk, men de andre værtsfamilier var efter 3-4 måneder, kunne jeg godt dansk. Mm. Så hvad har det gjort for din videre udvikling, eller din lyst til at uddanne dig, at du var
ud som udvekslings. Hele konceptet var, ja, var så spændende og fantastisk til mig, og det var meget udfordrende. Du skal ikke misforstå, det var ikke kun positive oplevelser, jeg havde. Men jeg bliver inspireret det år til at hjælpe andre unge rejseverden, som en del af deres uddannelse. Så det var det, jeg fokuserede på i mit videregående uddannelse til at blive administrator på et universitet og fokusere på internationalisering. Mm. Og det er det, jeg har gjort i hele min karriere. Så hvad er det gør vi ved unge? Hvad gør det ved dig, det at komme ud? Jamen, selvfølgelig åbner det ens øjne til verden, og at der er mange forskellighed, hvis man kan sige det. Mm-hmm. Men alligevel har vi meget til fælles. Yeah. Og det at jeg tror, at komme ud fra ens eget hjem og skulle måske, ikke fordi jeg var alene, jeg havde værtsfamilie, som hjælpede mig, men jeg skulle have en uafhængighed, en independence. Mm-hmm. Og så er jeg synes, mennesker er interessant. Og mennesker, som er anderledes end mig, er endnu mere interessant, så at lære mere om forskellige kulturer. Mm-hmm. Så hvilken uddannelse gik du i gang med, da du var kommet tilbage fra Danmark? Det var Higher Education Administration, så studieadministration, studievejledning. Okay. Mm-hmm. Yeah. Ja. Og så er det spændende at høre, hvordan du så kommer tilbage til Danmark. Mm-hmm. Efter jeg arbejdede på Pennsylvania State University og Indiana University, Bloomington i USA, så var jeg klar. Jeg havde altid lyst til at arbejde uden for USA. Mm-hmm. Og selvfølgelig var Danmark i tankerne, men jeg tænkte, ej, det er fornemt. Jeg har en forståelse, jeg kan godt... Mm-hmm. Ja. Danmark er måske ikke så spændende, fordi jeg har prøvet det før. Yeah, så jeg skal kigge andre steder, men jeg besøgte Danmark i 2007 om sommeren og besøgte alle min værtsfamilie. Og så det var der, hvor jeg fandt ud af, at det skal være Danmark. Okay. Det er her, hvor jeg hører til. Mm-hmm. Og så søgte jeg, ja, det var egentlig uopfordrede ansøgninger til Copenhagen Business Schools internationale kontor, og så Copenhagen International School. Og nogle andre internationale skoler, og så egentlig, der var en åben stilling på CBS i København, så blev jeg ansat der, og så rejste jeg hjem efter et besøg til jul i 2008. Jeg kom tilbage igen, fordi jeg var bare så glad for mit sommerbesøg i 2007, undskyld. Så tog tilbage til USA og sagde mit job op og pakkede alle mine ting sammen og flyttede her i april 2008. Og så underviste du, eller så var du studievejleder på CBS. Den rolle, jeg havde i starten, var som manager på deres International Summer University Program. Mm-hmm. Med 1300 studerende og 40 undervisere. Så vi havde både dansk og udenlandsk studerende i 6 uger. Som de gennemgik nogle sommerkurser, og vi havde vores eget undervisere fra CBS, men også undervisere fra vores 300 partneruniversiteter, som søgte ind og lavede nogle forslag til nogle kurser, de kunne undervise. Og det var det, jeg skulle sørge for det hele i den sommer, og hele året egentlig til at køre et 6 uger sommerprogram. Men ja, jeg havde forskellige roller på CBS, 2 andre roller derefter. Mm-hmm. Så du har flyttet til Danmark, og det var... Det var der, du skulle blive, så, eller hvad tænkte du om fremtiden? Det var sjovt, du spørger det, fordi mine tanker var 3 til 5 år for et spændende karrieremulighed. Men hvis ikke jeg genetablerer mig personligt, så vil jeg nok gå videre til den næste spændende job, hvor hen i verden det var. Mm-hmm. Det vidste jeg ikke. Mm-hmm. Men egentlig mødte jeg min mand, min dansk mand, 2 måneder efter jeg flyttede hertil, 2,5 måneder. Og så, det var nemt at snakke sammen, vi havde det godt, fordi jeg var meget selvbevidst om mit dansk. Jeg er ikke perfekt til det danske sprog, og han var virkelig god til engelsk, så det var nemt at snakke sammen, og det var meget afslappet. Han var egentlig ansat i Rødovre på et andet firma, men det var igennem noget, som hedder Running Dinner i København, hvor vi mødte hinanden, dating arrangement. Så holdt vi kontakt med hinanden. Ja. Og så blev det til mere end 5 år. Ja. Så efter 2 år
besluttede vi os, eller halvandet år, at det er forlovet. Og startede familie, mm-hmm. og så købte et hus. Det købte vi i Tostrup. Mm-hmm. Og ja, så efter barn nummer et, så ja, jeg fik barn nummer to. Så barn nummer et i 2011, og det var Sienna, vores datter Sienna, som er 9 år gammel nu. Og så i 2012 fik vi Caspian, vores søn, som er 7 år gammel nu. Og ja, i 13 fik jeg min permanent opholdstilladelse. Mm-hmm. Og så ja, jeg arbejdede, og så startede jeg egentlig et nyt job på CBS i 2011-12. Hvor jeg kunne opstarte et program til at servicere alle vores udenlandsstuderende, som rejste hertil for hele deres uddannelse, hele bachelors, hele kandidat fra Europa og rundt omkring i verden. Der var over 3.500 studerende. Men der var egentlig et krise i videregående uddannelsesinstitutioner i Danmark i 2014. Mm-hmm. 2015, en budgetkrise, som var årsagen til, at de nedlagt min stilling, mit spændende stilling, som jeg elskede. Og så tænkte jeg, jeg søgte rundt omkring i Danmark for muligheder, lignende muligheder, men kunne ikke finde noget rigtigt. Mm. Så vi endte et andet sted hen som en hele familien, og så flyttede vi til Saudi-Arabien. Okay. Fordi jeg bliver kontaktet egentlig af et universitet i Saudi-Arabien. De fandt min profil online. Og så det var meget spændende. Og vi tænkte, gud, hvornår vil vi nogensinde bare pakke sammen og flytte til Saudi-Arabien? Mm. Det var en, ja. Og du har jo også fortalt, at du tidligere altså, havde det der eventyrlyst. Altså oh, ja. Ud at prøve nye ting. Det har jeg altid haft. Ja. Så afsted til Saudi-Arabien, ja. Med hele familien. Mm-hmm. Ja. Mit datter var 4 år gammel, mit søn var 2. Mm-hmm. Vores søn var 2. De kunne forstå min engelsk, men de kunne ikke rigtig snakke engelsk. Men de blev kastet ud i en international skole, som foregik på engelsk. Men efter 2 måneder kunne de sagtens engelsk. Det var ikke et problem. Mm. Min mand har aldrig rejst uden for Danmarks grænser. Han har rejst, han har ikke boet uden for Danmark. Mm. Så ja, men vi... Han kunne også finde arbejde der? Eller? Ja, det gør han. Ja, næsten lige med det samme, mm-hmm. Men efter et år i hans branche med finans. Mm. Hvor længe blev I der? Vi var der i omkring 3 år. Ja. Og hvad gjorde så, at I ville tilbage til Danmark? Jamen, vi vidste hele tiden, at vi skulle tilbage til Danmark. Det var et spørgsmål om at finde job og finde ud, hvordan bedst jeg gør det, fordi vi ville ikke være arbejdsløse i Danmark. Ikke? Mm. Så det var med udsigten til at flytte tilbage til Danmark. Men mens vi var i Saudi-Arabien, så solgte vi vores hus, fordi vi vidste at betale husleje og ellers leje det ud. Det var noget forskelligt. Ja, det var lidt kompliceret, mente vi i hvert fald. Så solgte vi den, og så ville vi have et flexbolig. Mm-hmm. Fordi vi ville have et sted at bo om sommeren, da vi besøgte Danmark. Ja. Og så, ja, vi kiggede rundt omkring syd for København. Min farfar kommer fra Tyskland, så jeg tænkte, det ville være fedt at være mellem ja, København og Tyskland. Ja. Og så, da vi researched online, så fandt vi Præstø, Faxe og Møn. Mm-hmm. Men jeg rejste hertil i en weekend og besøgte 8 forskellige huse. Ja. Og selvom det her var lidt længere væk fra København, jeg faldt for øen. Ja, okay. Hvad var det, der gjorde, at du faldt for øen? Naturen og historien. I mean, det her smukt middelaldersby. Mm-hmm. Kirkerne med deres kalkmalerier. Og jeg researched tingene meget, og jeg har fundet ud, at der var meget med kunstner og musik her på øen. Så jeg tænkte, det ville være fantastisk sted at opdrage vores unger, da vi vendte tilbage til Danmark. Og der er en skole lige hernede, så det vil være nemt nok, mm-hmm. fordi vi kunne bruge det som sommerbolig, men også hele årsbolig. Mm. Så det var perfekt. Så det havde I tankerne, ja, altså, selvom det var en flexbolig? Så. Yes. Ja. Og så flyttede I til byen, for ja. Nu er vi fremme ved 17, 18? 18, ja, 2018. Ja. Og det der med at finde job, det var så også noget, det I skulle for at komme tilbage mm-hmm. til Danmark. Yes. Så hvordan klarede det? Jamen min mand, det var inden for et par måneder, han arbejdede med finans, og han har fundet et arbejde ved Storstrøms Forsikring. Mm-hmm.
her i byen. Og mig selv, det var lidt mere kompliceret, fordi jeg arbejder med videregående uddannelser, og det er lidt længere væk, forskningsuniversiteter i København. Så tænkte jeg, at turisme kunne være også meget spændende, hvor jeg kan bruge mine kompetencer. Mm-hmm. Og så har jeg, fik jeg noget deltidsarbejde ved Geocentret. Tak. Og så House of Mød. Ja. To forskellige deltidsarbejder, og så det hygger jeg med. Og du har jo allerede fortalt, at når du gør noget, så gør du det grundigt. Du researcher. Ja, yes, det gør jeg. Ja. Så du kunne sagtens vejlede turister om, hvad der er værd at se på Møn? Ja, bestemt. Men der er meget at se. Det er ikke kun Møns Klint. Nej. Der er langt mere end det. Mm-hmm. Ja. Og nu tror jeg, vi er kommet frem til at høre, hvad det der Magical Møn er, som Jesper også fortalte om. Mm-hmm. Ja. Men ja, igennem mit arbejde fandt jeg ud af, at der egentlig ikke er et firma, som sådan der planlægger bryllups for eksempel, eller events hernede, eller ture, som sådan måske. Det var egentlig bryllups. Der er ikke et bryllupsarrangør hernede. Og jeg elsker eventplanlægning. Men der er nogle forskellige mennesker, som har tours på bestemt måde, nogle stille vandringer for eksempel, eller Susanne Rosenil, som er meget naturbaseret, men det er ikke min stærke side. Jeg elsker mennesker, og jeg elsker at vejlede dem. Så jeg tænkte, hvis jeg kunne være åben og dirigere dem, okay, det er en halvdags tur, det er en god heldags tur, eller hvis I vil gerne komme hernede en hel uge, så kan vi sammen sætte en tur. Så det er scholarship tur, at jeg planlægger. Og bryllupper, eller hvad som helst, et polterweekend. Hvad? Polterweekend, familie kom sammen. Mm-hmm. Det er lige meget hvad. Jeg elsker bare at arbejde sammen med mennesker og planlægge tingene og vise skønne Møn. Magiske Møn. Ja, magiske. Det er der, magien kommer ind. Ja, det er det. Jeg researchede meget og læste meget, og ordet magiske, det var tydeligt i mange forskellige ting. Og så da jeg skulle finde på et navn, jeg tænkte Magical Møn. Yeah. Og det skulle helst være på engelsk, fordi det var ikke dansk, kun dansker, jeg vil gerne tiltrække hernede og hjælpe. Det er alle mennesker, som har lyst til at komme til Møn og Danmark. Så hvordan var det så at flytte til en lille ø, og skolen og hende, og børn og kultur, og hvordan er det at være amerikaner og bo på Møn? Ja, det har været egentlig bare at flytte hertil. Folk har været meget velkomne, meget hjælpsomme. Det har været skønt på mange, mange måder. Jeg elsker at bo på Møn, og de mennesker her, som også værner Møn, ikke? Som værner om Møn. Værner om Møn, tak. Mm-hmm. Og der er en del tilflytter også. Så der er både Mønboer, men også de tilflytter. Og det er et meget engageret samfund. Så der er mange ting, jeg kan godt lide. Men jeg skulle fokusere selvfølgelig, at mine unge venner sig til en dansk skolegang. Den danske folkeskole, og det var noget helt nyt i forhold til den internationale skole. Men det klarer det godt. Det hele var flot. Hvordan klarer moren det? Det var nok det mest udfordrende. Ja, fordi jeg er allerede fremmed i Danmark. Og så jeg føler som om jeg er endnu mere fremmed og alien på en måde hernede. Ja. Men du har masser af idéer og vejledere og sådan noget, så den viden, giver du den videre på nogle måder også? Ja, men jeg gør det. Jeg hjælper gerne andre mennesker. Der er mange tilflytter på Møn, som siger, at vi skal flytte dertil, og hvad med det og det. Jeg kan elske at give noget tips på den måde, og igen om Magical Møn. Men jeg har brugt min tidligere baggrund med videregående uddannelse til at starte et andet firma, som hedder Higher Ed Counseling. Higher Education er den engelske ord for videregående uddannelse. Og så vejleder jeg unge dansker, eller unge fra Norden, eller unge egentlig fra hele verden, som har lyst til at rejse ud for deres videregående uddannelse. Og derfor kan jeg bruge mit 20 års baggrund med det. Ja. Og gør du det online, så? Eller? Ja.
Ja, jeg gør det virtuelt, men også, jeg har rejst for eksempel til Randers Statsskole til at holde et foredrag. Mm-hmm. Så det er det, jeg vil gerne gøre mere ud af, og samarbejde med forskellige frivillige organisationer, som er studerende, mm-hmm. egentlig, som selv vil gerne inspirere andre og hjælpe dem komme ud. Så jeg er i gang med at etablere forskellige partner med yeah. Nordic Study Abroad Community, Danish Students Abroad, for eksempel, studievælt forhåbentlig. Så at jeg kan inkorporere min ekspertise, fordi det er ikke alle her, som har den ekspertise om videregående uddannelse uden for Danmark. Mm, nej, du har jo været lidt rundt. Ja. Yeah. Og researchet. Yes. Ja. Yeah. Så er det, når de unge skal til en bachelor, eller har sådan et halvt år og skal ud, mm-hmm. så kan de kontakte dig? Og, ja, det må det meget gerne. Og så, ja, så skal du finde ud af, hvad passer til det, mm-hmm. lige præcis denne her unge. Kom ind på deres eget interesse og behov og profil. Mm-hmm. Så jeg snakker med dem, hvor kunne I tænke jer at rejse hen, og hvad er jeres baggrund? Akademisk-mæssigt og sprogmæssigt, det er meget vigtigt, og vil I gerne et kort ophold eller en lang ophold, så kom an på den enkelte mennesker, ligesom mit skraldesyde ture til Møn, skraldesyde events på Møn. Så jeg prøver at lytte til deres ønsker og sætte det hele sammen, og det gør jeg baseret hjemmefra her, så jeg kan også være til rådighed for mine unger, som er egentlig meget aktive i det lokale samfund. Candice, nu er jeres børn 7 og 9, og hvordan er det så med muligheder for at, ja, i fritiden også her på øen, og beskæftige sig med forskellige ting? Det ved jeg, der er flere, der er interesseret i. Hvad gør man som ung? Ja, egentlig, jeg synes, der er mange muligheder, hvis man er villig til at køre rundt. Min unger var stærkt engageret i Saudi-Arabien, men de var normalt dernede i deres international skole. Så her vil vi gerne fortsætte med det, fordi jeg synes, ja, unger har forskellige intelligenser, som skal, ja, de skal have muligheden at udfolde sig. Og derfor, min unger er til med musik, samt svømning, inliner, skating, damsholdte, teater, og så har de været i dans. Og fodbold. Hold da op. Ja, så det er egentlig mange i forhold til de andre, men her på øen, men jeg synes, de skulle have lov til at udfolde sig og finde ud af, hvad de kan bedst lide, hvad de er gode til. Mm-hmm. Men ja, jeg er villig til at køre. Jeg har kørt dem til Vordingborg Musikskolen, og dems holder de store. Hvad er det, der gør, altså hvorfor er det vigtigt at give børn de muligheder? Ja, men jeg synes, skolen er en form for uddannelse, men alle de andre ting, de hjælper dem med deres selvtillid. Andre kompetencer, end de lærer fra skolen. Musik, for eksempel, er en ting. At stå på scenen med teater, og det der med motion med skating og fodbold, for eksempel. Men de går meget op med fyrhå og spejder. Ja, at komme ud at socialisere, på tværs af andre unge, og lære fra forskellige voksne at være ude i naturen. Så der er mange ting, de kan lære fra det egentlig. Og det er jo en lige linje fra det, du har arbejdet med, altså hvor du har hjulpet unge ud i verden. Ja. Så hvad gør det ved et menneskes selvudvikling, eller hvad skal vi kalde det, personlig udvikling, og have mange muligheder? Altså, hvorfor er det vigtigt? Jeg kan lide det. Ja, det er ikke vigtigt måske for alle, men jeg synes, det er vigtigt, så de kan finde ud af, hvem de er. Mm-hmm. Finde ud af, hvad de er gode til, hvad de godt kan lide. Fordi hvis de har noget stærke interesse og noget, de er virkelig gode til, jeg vil opfordre ungerne måske til at fortsætte med det karrieremæssigt. Fordi så kan de skabe de bedste succes, eller de mest tilfredshed med deres arbejde, så de måske ikke vil føle som arbejde. Men igen, at have noget, at man kan godt lide at gøre ved siden af ens arbejde, ved siden af ens, i sin fritid ud over skole. Det
Det giver en selvtillid. Det giver en form for glæde. Jeg ved ikke, hvordan jeg siger det bedst. Ja, du sagde jo at lære sig selv at kende. Nemlig. Altså, hvem er jeg? Ja. Ja. Så det er det, uddannelse også handler om. Ja, jeg synes, ja, det er meget, og at vi har mange intelligenser. Mm. Og så vi skulle få lov, de skulle få lov som unge til at prøve det hele af, hvis de har lyst. Så må jeg spørge dig som kvinde i Danmark i dag. Ja. Og nu har du så lige været hjemme, og du nævnte også, at du har en søster. Ja. Så hvordan er det så at være omplantet i altså, en meget anderledes kultur, kunne jeg forestille mig? For mig, ja. Det er lidt anderledes for USA, og som kvinde bestemt er det endnu mere anderledes. Jeg må indrømme, jeg flyttede her i 2008 lige, hvor det begyndte at være et globale økonomisk krise. Men sjovt nok, med tiden efter jeg flyttede her, jeg havde min karriere, det var godt på plads, men så startede jeg en familie, og så fik jeg muligheden med Danmarks sundhedssystem at have en jordmor til at være med til at hjælpe forberede mig inden fødslen, men også sundhedsplejersken til at hjælpe mig bagefter, men også hele fødslen oplevelse, og så det der mulighed til at være hjemme på barsel. Det var en kæmpe gave. Og det har vi ikke sådan i USA. Så bare det i sig selv er en gave. Og ja, det er vigtigt. Sundhed er vigtigt, og det er noget, de har knoklet med i USA og prøver at finde ud af, hvordan bedst de kan have det. Og min søster, hun havde ikke barselsmuligheder på den samme måde. Hun havde ikke de der forberedelser med et jordmor. Og hun havde ikke støtte bagefter. Så og ja, de der gebyrer eller alle de kvitteringer eller hvad den siger, men hun skal betale for at give birth, at føde i USA. Det snakker vi ikke om her, men det er et det er et kæmpe realiteten til amerikanere. Og også de kom rundt med min mor og hendes sygdom. Alle de forskellige faktorer jeg gennemgik. Så vi skal være taknemmelige. Jeg er taknemmelig for at være her i Danmark. I krisen, som kvinde og i det hele taget. Jeg har boet rundt omkring i verden, men jeg kan ikke forestille mig at fylde mig hjem i et andet sted end her i Danmark. Når nu dine børn vokser op, hvad siger du så til, hvis de rejser ud og rejser væk fra der, hvor de voksede op? Det skulle de have lov til at gøre. Og det kan jeg kun forestille mig, at de vedgør. Det er i min DNA, og det har de også i deres DNA. Så jeg vil være overrasket, hvis ikke de gør det. Okay. Det er flot. Candice, stafetten her, den skal videre. Ja. Og hvem er det, du har valgt og peget på som overtager? Ja, det er Vinnie Nielsen, som er en kollega, jeg har arbejdet sammen med i House of Moon. Hun er en ildsjæl, og hun gør så meget for huset i hendes rolle, men også som frivillig i huset, men også på øen med Moon supporters. Hun er meget aktiv i det lokale samfund, og hun fortjener at have stafetten, det synes jeg. Og hun har været en god veninde, men hun inspirerer mig, hvordan hun er engageret i det lokale samfund her. Så ja. Så fra en ildsjæl til en anden ildsjæl. Nemlig. Spændende at høre din historie. Tak skal du have. Ja, selv tak skal du have.